var jeg går væk. Jeg er klar. Hold du den selv? Det er godt. Jeg kan godt lide det. Ja, jeg kan godt lide det. Du er sikker på, at det ikke er min, ikke? Det kan godt være, det er dit barn. Så vidt jeg husker, har jeg ikke fået nogen. Har han fået det før? Jeg kan se det. Nej. Smagte lidt godt, den der citron der. Ja. Jeg skal nemlig måske finde det koster 100. Det finder du nok ud af her. Ja, det er bare. Elian? Det?